Hej, mit navn det er Axel Vestring, og jeg er forfatter. Jeg har skrevet en række bøger, men det er sådan set ikke så vigtigt lige nu. Jeg har lavet den her video, den var lige omkring 7,5 minut, og den viser, hvordan jeg arbejder med tekst. Jeg har 4 stationer, de kommer her lige om lidt, en for en, så du kan se, hvordan tingene hænger sammen. Og selvfølgelig er det ikke sådan, alle skal arbejde, det er bare min måde at gøre det på. Grunden til, at jeg har lavet den her video, er, at rigtig mange tror, at det at skrive en tekst og det at være forfatter er rigtig, rigtig let og hurtigt overstået, når det i virkeligheden drejer sig om rigtig meget hårdt arbejde og kun en smule af det lette. Det er ikke det samme som, at begge dele ikke kan være fedt. Jeg håber, du har lyst til at bruge de førnævnte 7 minutter sammen med mig, og måske når du er færdig også har lyst til at følge mig på Facebook, eller på Twitter, eller måske bare på min blog. Det hele kommer til sidst. Ellers så håber jeg, du får en god tid her sammen med mig. Og ja, lad os komme i gang. I stuen med udsigt over Nørrebrogade, eller næsten, der står mastercomputeren. Det er på den, jeg skriver alle mine nye ting. Det er herinde, min Evernote er rigtig prominent. Det, der er på skærmen lige nu, det er et par sider af en roman, jeg vil skrive, der hedder Et satans arbejde, som vel i genre ligger et eller andet sted over det hele, men samtidig er uhyggeligt realistisk, uden at være det på nogen som helst måde. Som du også kan se, så er der min kaffekop. Den er et must, ligner noget fra 70'erne. Og så er der så min nødvendige blok. Og den har jeg simpelthen liggende med skærmen konsekvent, fordi jeg bliver nødt til at have noget at skrive mine idéer ned på. En anden ting, jeg laver herinde i stuen, det er oversættelser. Og da jeg købt skærmen, hvis den skal være stor, at have 2 og 4 sider på. Det er rigtig godt, når man redigerer også. Men det er en rigtig dejlig ting, når man laver en oversættelse, at man kan have originalteksten på dansk til højre, og oversættelsen til venstre. Jeg plejer at skrive en halv side, oversætte en halv side per gang. Så som du kan se, er jeg lige gået i gang med at oversætte novellen I Tu, som forresten er med i antologien Universets Mørke fra H. Harksen Productions. Jeg er begyndt at oversætte en del af mine ting simpelthen, fordi det er rigtig svært at tjene penge på at skrive noveller i Danmark. Det er endnu sværere at tjene penge på at skrive science fiction, horror og fantasy noveller i Danmark, hvorimod der i det engelsktalende verden er et rigt marked for blade og magasiner, som har noveller med, som ofte betaler ganske udmærket for det. Derfor er jeg i gang med at prøve kræfter med det, og det gør så, at jeg bliver nødt til at oversætte mine tekster. Nu er det blevet nat udenfor, men det forhindrer mig ikke at vise punkt 2 på min liste her. Det er sådan en flip over, hvor jeg skriver op, hvad jeg har gang i. Herovre på den ene side af et store projekt af mine selvstændige. Det er en kortroman, det er en trilogi, det er en roman, det er en novellesamling, og det er endnu en roman. Ude for den kan man se, hvor langt jeg er kommet. Det er mere, så jeg selv holder styr på det. Ved siden af den er mine deadlines, og som du kan se, så har jeg 2 lige inden for meget kort tid. Blandt andet nogle science fiction noveller, og så skal jeg skrive et digt ud fra Halvstand-princippet, som skal afleveres her om et par dage. Det sidste punkt er vinterferien. Det gør jeg altid, når jeg har en ferie, eller en lang uge, hvor jeg skal på arbejde. Så skriver jeg op, hvad jeg skal nå. Og som du ser, har jeg allerede klaret at rette og sende en engelsk fantastisk novelle. Og så er jeg faktisk i gang med at lave en ny video af værkstedet, og det er den, du sidder og kigger på lige nu. Helt enormt meta og alt muligt, ikke? Jo, ved den 3. station, der er tingene lidt mere ryddelige, end det plejer at være. Det er fordi, at jeg skal i gang med at rette en hel masse ting. Herovre der er der for eksempel manus til Bloody Friday i Valby Kino her den 13. februar. Ved siden af den ligger en oversættelse af min novelle Et horn i siden til engelsk, som man så skal gå igennem her. Og ved siden af den ligger 3 science fiction noveller, fordi der jo er deadline på årets science fiction samling fra Science Fiction Cirklen, den 1.3. Som måske har opdaget, så ligger der 2 kuglepinde her, en grøn og en rød. Den røde bruger jeg til at rette fejl med, til at slette ting, der overhovedet ikke skal med. Den grønne bruger jeg til at markere omskrivninger, eller ting, der skal føjes til. Og hvis du er så gammel, så du kan huske, dengang der var noget, der hed TV-køkken, så er jeg sådan forberedt en tekst her. Det her tekst, det er en hundekunst. Den er med i Himmelskib nummer 43, og handler om tid,
Men det der er vigtigt er, som du kan se, at der er forskellige steder, hvor jeg har maskeret med forskellige farver. Den her farvekode, det gør det utrolig meget lettere for mig selv at sidde og rette senere. Især hvis jeg, som jeg skal i gang med om et øjeblik, har rigtig mange ting, jeg skal rette efter hinanden. For at gøre det endnu tydeligere, her er så Ronin Side, som den ikke kommer til at hedde, i den uredigerede, urettede udgave. Og her er den så i den rettede version. Og næste punkt er så at rykke over til computer og omskrive den en del. Og det andet sidste, det er at prøve at sende den afsted til et engelsk blad, og så håbe på det bedste. Det fjerde punkt på min arbejdsplan, eller hvad man skal kalde det, er mit kontor. Og mit kontor, det er simpelthen, hvor jeg redigerer tekster. Som du kan se, så er det her noget større tekst, end det plejer at være. Det er simpelthen fordi, jo større, jo lettere fanger man fejl. Det er lidt det samme, når man læser op. Der er det rigtig godt at have en tekst i 14 eller 16 faktisk, for at snuble over ordene. Jeg har valgt at dekorere det her sted sådan lidt forskellige ting. Sådan en kopper, en svamp, dødningehoved, en vinkekat, endnu et kranie, et globus over himmellegemerne, eller det er jo sådan stjernekonstellationerne, og en hånd, nogle lysestager osv., simpelthen for at illustrere, at jeg skriver så mange forskellige ting. Men en af de vigtige ting her er selvfølgelig også den orange mikrofon. Den bruger jeg til at indtale nogle mine noveller, til lydfiler, simpelthen med henblik på senere enten at kunne bruge dem som en slags musikkort, eller hvis det bliver tilstrækkeligt avanceret, så simpelthen lade udgive en samling med sådan indtalte noveller. Vi må se, hvad det bliver til, men det er i hvert fald 4 punkter. Jeg er meget, meget glad for at have det her rum, fordi det er enormt stille og roligt. Man bliver ikke forstyrret af noget som helst. Se, ikke engang planterne bliver forstyrret. De er nemlig helt døde. For at runde af, så får du her en lille gennemgang af, hvordan tingene står i forhold til hinanden. Det er sjældent, at jeg går fra den ene til det andet, til det tredje, til det fjerde punkt i et hug. Det plejer at være fordelt over flere dage. Men det ville være løgn at sige, at jeg var ked af, at jeg har så stor en lejlighed til min rådighed. Det gør tingene meget nemmere, i særdeleshed, når man har så mange opgaver løbende, som jeg har fået. Tak fordi du gad at kigge med, og jeg håber, at du vil følge mit forfatterskab.